Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Hvordan tager det opkald her? Der var en ild i en stor bygning, og der er nogle folk, der kan være fanget derinde, så vi skal have en... Ja, det var... Vi har ikke engang adresse, så vi kan ikke komme over til ham. Shit. Hvor kan vi ikke få ham, kan vi ikke hjælpe? Så vi skal spille noget 911 Operator. Og hvis ikke vi ved det her spil, det går ud på, det går simpelthen bare ud på, at vi får en masse opkald af folk, som der er sket ulykker med, og ulykker ude i byerne. Og lige nu er vi i New York, så vi har nogle politibetjent, og vi har nogle ambulancer, og ja, og ja, nogle brandvæsen. Så, så ligesom vi er ham, der styrer vores politiet og brandvæsenet, og ja, vores medic skal hen. Så det er også der styrer det, og ja, lad os da bare komme i gang med det her. Jeg kan se, der er ligesom nogen, der er lidt røde her. Det må vi se på, hvad det er for noget health, når det er lidt lavt. Men det kan være derfor, de er 40. Det går. Lad os starte deployment. You have some inlanded teams. Hvis vi har... Er ham, der er fyldt op? Sådan. Start deployment, start duty. Så kører vi, og så skal vi bare vente på opkald. Sådan, så har vi et opkald her. Der var en lignende stor bygning. Og der er nogle folk, der kan være fanget derinde. Så vi skal have en ambulance ind, som man kan se her. Og så skal vi have noget brandvæsen. Så mener jeg besvimet. Lad os spørge, hvor det er henne. Okay. Så du ham? Shit. Han faldt simpelthen. Vi ved ikke, hvor langt han faldt. Okay. Vi smider bare en medic derovre alligevel, fordi hvis der nu er sket om noget, så er det godt lige her med nogle ambulancefolk med. Og ja, der er en 10-10, som er nogen, der slår hinanden med det så. Med en bat nærmest. Lad os lige få noget betjente herovre, og ambulancer skal vi bruge. Så jeg kører endnu en derop. Sådan. Okay, så vi skal have en medical assistance, og det er ham her, det er ordnet. Ham kører vi derop, og så har vi en ombord, eller en firefighter, vi kører derovre. Så der er en mand, der skal til at springe ud for en bro. Oh shit. Jeg vil gerne have en pizza, det er vist forkert nummer. Ja, lad os spørge hende, hun har ringet til os. Oh shit. Spørger lige, om der er noget. Oh shit, hun har faktisk en emergency, der er noget galt her. Og hun kan ikke snakke på grund af dagen i rummet, selvfølgelig. Shit. Okay, lad os spørge, om hun skal bruge noget medicin. Fuck. Shit. Alle går til forskellige opkald. Oh my god. Og hvad er det for noget? Der skal være tre til. Fuck. Jeg er nødt til at bruge en af dem her.
bare en medicin over. Jeg tror, han har kontrol over dem her. Shit. Vi har en heroppe. Den skal vi altså lige have fikset. Blev færdig herovre. Hvor er de? Skal jeg til sted nu? Det er lidt problematisk, fordi vi har nogen, der skal herop. Okay. Where's the car park? It's a restricted area. Så jeg bilen må simpelthen ikke holde, når den holder. Can you give me the address of where this car is parked, sir? Okay, så den er parkeret heroppe. Hello? Is the car parked in a prohibited area? Yes, there's a sign here saying no parking. Jeg ved sgu ikke, vi kan sgu ikke få mere politi derovre, tænker jeg. Hvad siger den her? Sir, this isn't an emergency call. Nej. You'll need to contact the proper city services to make a complaint. Oh, really? I thought you at least had to try to help. Ja. Vi ser, at vi har plads til en patient, der kan komme derover. Ja, jeg tænker, hvis vi har en med derop, så har man derover. Nej, det kan jeg sgu ikke. Er vi færdige hernede, eller? Kan han køre derop? Sådan. Ej. Der er en brand her, men der kører vi ind i en brandvæsen op. Åh, oh, shit. Skal lige... Ham der, han skal derop. Skal vi også have medic derovre? Ej. Brandvæsen, hvor er du henne? Shit. 911, what's your emergency? My car was stolen. When was your car stolen? I just saw my Hans bil, den blev stjålet. I have no idea when exactly that happened. Where did this happen? In front of a shopping mall. Okay. Sir, are you sure you didn't park your car in, you know, no parking zone or somebody's driveway or maybe a bus stop? I'm sure I didn't. It was a normal parking place. Oh, okay. Nej, hvorfor trykker jeg på den? I can't do anything about it. This is not an emergency case, and so you need to contact your local police station. They'll help you out. I thought that's the number to the police, isn't it? Just send somebody, okay? Yeah. Look for the cops. What's the address of where this happened? Det var også forkert trykken. Okay. Jeg skal til at skrive mig nu. Der er noget galt her. Der er rigtig mange folk. Bliv færdig hernede. Jeg skal have noget brandvæsen. Okay, jeg skal have noget politi derovre. Så vi laver ham der. Kom bare rundt. Derovre med dig. Der med dig. Han har brækket et ben. Han har brækket en knogle. Og... 911, what's your emergency? Hello? My stomach hurts really bad. Hans mave går ondt. So how long have you had this stomach? About an hour ago. It started suddenly. Gør andre ting ondt. Alright, does anything else hurt? No, I can't feel anything except the pain in my belly. Okay. Send out a school ambulance. Thank you. Thank you very much. I'll wait for them to get here. Bye. Fuck. Requesting emergency medical service. Ja, det var... Vi har ikke engang hans adresse, så vi kan ikke rigtig komme over til ham. Shit. Ham kan vi ikke hjælpe. Hvad er det derovre? Har vi flere ambulancer der? Derovre med dig. Åbne den der. Fire armed. Åh, nej. Okay. Så
Der er nogle biler, der er smadret inden. Hvornår skete det? Hmm. Ja, der er nogen, der kommer til skade. Okay. Okay, så vi skal have en politibetjent over på den der. Vi bliver bare ikke med med herovre. Er han færdig? Jeg skal bruge dig til at gå derover. Er det noget, der ikke er blevet assignet lige nu? Nej. Okay. 10-50. Fuck. Der skal være brandvæsen. Vi har nok der. Oh shit. Har vi slet ikke noget politi? What? If you can't talk, please press any digit on your phone, okay? Oh, nej. All right. Please press the button once if you're in a hostage situation and can't talk. Shit. Okay, han trykker på den en gang, så han er en hostage nu. Spørg, hvor mange der er. Okay. I want you to press the button on your phone for each person there who's threatening you. Eller der er to, der har gør noget mod ham. Er det nogle våben? Press once for yes, twice for no. Og de har ikke våben. We have your location. Is it... I want you to wait for emergency services. They're going to be there soon. Okay, så vi skal simpelthen have politi her med det samme. Er den her færdig? Ah, fuck. Åh, nej, jeg er så lidt politi. Jeg skal have noget med politi herovre. Vi kan bare ikke rigtig sende politi hernede, hvis nu... Vi kan ikke rigtig sende politi... Eller på langs folk herovre, hvis det ikke er sikkert for endnu. Vi har også noget herovre, fuck. Oh my god. Ja, for det er politi. Hvor skete det her? Henne. Hvordan siden skete det? Okay. Nogen, der er skadet. Shit. Åh, nej. Ambulancen, nu skal lige falde ned. Derovre. Åh, nej. Åh, nej. Vi skal virkelig have noget mere politi. Jeg har virkelig brug for noget mere politi. Jeg har til at få noget politi væk. Hvad laver du her, hva? Ej, fuck, det her er bare umuligt. Simpelthen ikke, jeg har simpelthen ikke politi til det her. Hvor meget hjælp skal de lige bruge her, hva? Godt så.
Oh. Hvor ringer du fra? What's on fire? Oil in the frying pan. Jeg spørger, om hun har noget at slå det ud med. Bruger den, ja. Oh nej. Shit. Shit. Skynd jer nu. Der er simpelthen en køkken med at springe i luften. Hvad laver politiet derovre? Har vi ikke mere brandvæsen? Oh my god. Har vi slet ikke mere flere ambulancefolk? Og hvad mangler vi her? Der er en der ikke bliver... Derovre, nu skal vi bare skynde dig. Sådan. Okay, lad os se ham. Vi har alle på forskellige ting nu. Lad os lige få... Hvor mange var det, der var herovre? Der var to. Hvad mangler de her? Hvad mangler de her? Godt. Jeg skal bare lige køre det her færdigt. Hvad sker her? Den her, hvordan går den? Der er en, der er skadet lidt, så vi skal se. Når vi lige får noget. Og når hvor langt folk klar igen, så skal vi lige have hjælp. Godt, der er hjælp der. Hvordan går det lige heroppe? Det tager godt en lang tid, det her. Åh, shit. Jeg skal lige have kørt noget politi derovre. Der er noget, der ikke helt kører, den skal her. Er der noget, jeg har misset? Er de snart færdige her? Jeg skal bruge noget... noget medic herovre. Kan I ikke lige komme ind i byen? Hvordan går det her? Nej, det kan vi godt få derovre. Fuck. Shit! Hvordan går det her med? De blev ramt. Han er også blevet ramt, men ikke så slemt. Lad os få den her politibetjent derovre hjælp. Og se, hvordan det går derovre. Der er også styr på det her. Nej, vi skal faktisk have en ambulance her. Hvis du tager det derovre. Okay. Godt så. Det ser fint nok ud nu. Nu burde vi få ordnet den her. Lad os se, hvor mange fik gjort det nu. Fik failet. Godt så. Vi skal bruge noget... Godt så.
Sådan. Så det er et rigtig fedt spil det her. Det er rigtig sjovt. Det er også statsen, når vi kommer op i levelsene. Så det er jo sjovt. Fordi lige pludselig der manglede vi sgu politi. Helt vanvittigt meget politi manglede vi. Godt så. Så er den færdig. Hvem er herovre? Lad os lige få en til at hjælpe. Det er som om der går rigtig lang tid med den her. Den er som om den ikke bliver færdig. Så vi kører lige ind under ambulance over. Ej, det skal sgu ikke. Lige godt. Hvem er herovre? Endnu en medic down. Godt så burde den her være færdig. Så jeg kan få endnu en medic. No, den er færdig. Sådan. Så lige klarer den sidste her op, og så er det det. Godt så. Okay. Jamen, han er lidt lav. Det kan være, at de kan hjælpe ham. Godt så. Var der mere? Vi har lige nu har vi kun... Den der. Det var den der. Det var en 1080 nu der. Sådan. Vi kører sgu ind med dig op for at være sikker. Lad os se, om den bliver færdig der. Så vil den gå ud her med unitsene. Hvor den henne? Den her 10-7, så den kan jeg ikke have på. Sådan. Vi har masser, der er 10 år til det, er fint. Han er 10 år. Okay, super. Jeg ser, at jeg kan få fundet noget med politi, fordi det er det, vi mangler meget, altså også lidt mere med, ikke, men... Brandvæsenet har vi ikke så meget brug for det. Er der ikke så mange opkald til. Så kommer der ikke så mange videoer op her på det næste stykke tid. I løbet af sommerferien, på grund af, at ja, det er sommerferie, og jeg skal på ferie og sådan noget. Så ja, men jeg ser, om jeg kan få lagt noget mere op, men det tror jeg ikke bliver muligt, men det ser vi lige på. Så jamen, ellers så kommer der videoer op igen efter sommerferien til normalt. Sådan. Øj. Var der nogen, vi mistede her? Okay. Hvorfor mener du, siger her? Time out. Reputation 41, det var rigtig godt. Det var fint. Det var ikke rigtig fantastisk, men det var sgu fint. Der er nogen, der blev skadet her engang. Sådan. Det var altså godt lidt, det her. Går vi bare back. Okay. Så det var alt for det her i det her game. Så tak fordi I så med i den her video. Og jeg håber, I har nydt den. Og jeg glæder mig til at se jer i min næste video. Hej alle sammen.